Hej, jeg hedder Charlotte K. Og i den her video her, der vil jeg dele et lille mega godt trick til dig. Super, super let, men mega effektivt. Jeg er vild med retriller, og jeg elsker retriller. Og retriller, dem strikker man jo rigtig ofte frem og tilbage på pinden. Og når du skal strikke rundt, så strikker man jo skiftevis en omgang ret og en omgang vrang. Men jeg ved jo, at der er nogen af jer, der sidder derude, for hvem at vrang masken. Den er dræbende kedelig at strikke, den tager lang tid, og ja, man er ikke den bedste ven med vrangmasken. Personligt har jeg ingen dårlige forhold til vrangmasken. Jeg kan godt lide at strikke vrang, lige så vel som jeg kan lide at strikke ret. Men jeg fik spørgsmålet på Instagram, om man ikke kunne undgå at strikke den her vrangpind, når man nu strikkede rundt. Og det kan man. Og tippet, det viser jeg i min nyeste opskrift, der hedder Charlottes yndlingskavl. Men for at undgå at strikke den her vrang omgang, så skal du kunne en lille ting ud over at strikke ret. Det er nemlig at strikke en vendemaske. Og her der viser jeg præcis, hvordan jeg gør. Så se videoen. Glem ikke at give en tommel op. Tryk abonner, så du får min video hver evig eneste gang, jeg uploader en video, så kan du se den, hvis du har en Google-konto. Du behøver bare at have en Google-konto, du behøver ikke at have en YouTube-kanal for at følge med. Tryk på klokken, så får du en lille besked på din telefon, hver gang jeg har lagt en video op. Jeg lægger ikke frygtelig mange videoer op, jeg lægger cirka én video op hver uge. Nogle gange går der 14 dage, og nogle gange kommer der et par stykker en uge, hvis jeg sidder og arbejder på et materiale, der kræver et par videoer. Alt sammen, det er om strik. Du får ikke andet end strik, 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 strik. Rigtig god strikkelyst. Husk at give en tommel. Når du vil strikke retriller rundt, altså uden at strikke vrang, så skal du kun et lille bitte trick ud over at kunne strikke ret. Det er nemlig, at du skal kunne strikke vendepinden. Og jeg bruger jo den tyske vendepindsmaske. Og det betyder, at jeg har sådan en dobbeltmaske her, jeg lige skal strikke sammen. Og det har jeg før min omgangsmarkør, hver evig eneste gang, jeg strikker rundt. Så har jeg sådan en tyk, fed dobbeltmaske her. Så nu har jeg strikket den sammen, og nu viser jeg præcis, hvordan du laver den. For du strikker altid lige en maske forbi din omgangsmarkør. Sådan der. Og nu er tricket. Så vender du hele muligheden. Med garnet hold foran pinden, løfter du masken løs af og trækker garnet henover. Nu har du dannet din dobbeltmaske. Og det er altså vigtigt, at du strammer godt til. Så flytter du din markør igen. Og så strikker du bare ret hele vejen rundt. Og på den her måde her, der undgår du altså at strikke vrang. Du strikker bare ret hele tiden. Og overgangen, den bliver selvfølgelig en lille smule at se, men stort set ikke. Jeg viser lige en gang mere, men jeg skal jo lige strikke hele vejen rundt. Er jeg lige ved at være rundt? Jeg kan se, at jeg har min dobbeltmaske liggende lige der. Den ligner to masker, så man skal passe på, at man ikke kommer til at strikke den som to masker. Men jeg vil næsten våge den påstand, at du kan mærke det lige så snart du går i den. For du kan se her, den hænger jo lidt sammen med noget herom. Og det er jo fordi, du har trukket begge ben fra masken op og lagt dem hen over pinden. Så nu strikker jeg dem lige sammen her. Så bare ligesom du vil strikke to masker ret sammen. Flytter min markør, strikker en maske og vender. Og det er ved, at man strikker lige for lige forbi markøren hver gang, så vender man jo skiftevis i masken på den ene og på den anden side af markøren. For du kan ikke vende i den samme maske hele tiden, så bliver det vældig meget at se og rigtig grimt. Og med tyske vendepinde kan det slet ikke lade sig gøre, men med andre typer vendepinde kan det sagtens lade sig gøre. Og det er jo sådan her, det ser ud her bagpå. Det her det er min retside, og det her det er min vrangside. Og
Det er jo lige meget at se på begge sider, eller lige lidt, om man vil. Uanset om du strikker rundt, hvor du strikker skiftvis en omgang ret og en omgang vrang, eller du strikker frem og tilbage, som jeg gør her, så vil der altid være en synlig overgang, og jeg synes, den her overgang her er rigtig fin og helt i orden. Og lige nu er den jo tæt på, når man kommer lidt væk, de fleste står ikke og stiger egentlig ind i nakken, så er den jo faktisk slet ikke at se. Jeg håber, du kunne bruge det her tip. Glem ikke at give videoen en tommel op. Og hvis du gerne vil følge med på min kanal, hvor jeg laver nye strikkevideoer hver uge, så glem ikke lige at trykke en gang på klokken, så får du nemlig en besked hver gang, jeg har lagt en ny video op.